Velkommen til det 25. afsnit af Just Kidding But Seriously. 25, det er ligesom årstallet 2025. Det er vildt at tænke over, at afsnit 25. Det er også lidt som min mentale alder. Ja. Modsat hvor gammel jeg er. Det ved jeg. Anders Morgenthaler, damer og herrer. Det var den Slagelse-versionen af mit efternavn. Det hedder Morgenthaler. Morgenthaler, det må du du er undskylde. tydeligvis fra sådan noget Midtjylland. Er du fra Fårevejle? Eller Jeg er sådan? fra Vestegnen. Nå, okay. Okay. Så begynder Slagelse allerede derude. Det kan jeg ikke. Vestegn er en forstad til Slagelse. Det ved vi. Sindssygt nok. Ja, det ved vi. You're saying? Ja, der er ikke så meget at sige, ved du hvad? Lad os hoppe ud i det. Vi skal ikke have alle de der introer. Nej. Det bliver et rigtig sjovt afsnit. Det kan jeg lige så godt sige. Tror du det? Ja, vi skal først og fremmest en gang tilbage i tiden. 10 år tilbage, tror jeg. Ja. Efter 10 år dukker der pludselig en reklame op i mit feed på LinkedIn. Så jeg, gud, den har jeg fuldstændig glemt, den her. Ja. Den skal vi have med i vores program. Og så skal vi hen til mit yndlingssted, Thailand. Jeg af alle mulige grunde vil jeg ikke spørge ind til, hvorfor Thailand lige er dit yndlingssted, men jeg er glad for, at det er reklamer. Det er derfor. Det er jeg glad for. Ja, der er også varmt. Og... Ja, der er også alle mulige andre ting, du kunne være glad for derude. Ja. Men jeg har aldrig været der, så jeg er fri. 2 gange har jeg været der faktisk. Ja. Det er et hyggeligt sted. Pyt med det. Du er ligeglad med klimakrisen. Så. Jamen, det var mange år siden, det var før klimakrisen. Nå, nu tager du til Bornholm. Ja, okay. Ja. Det danske Thailand. Ja, det tager jeg over det. Egentlig burde Brønderslev være det danske Thailand. Det tror jeg faktisk, man kalder det i folkemund. Nej, så er det dårligt der. Nå. Ja, nej, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Ved du hvad, Anders? Ja. Skal vi ikke bare lige starte med at se den der film fra Thailand? Og så, Lad os gøre det. Så diskuterer vi bagefter, hvad den handler om. Ja. ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่งานคืนสู่เยาว์40 ยังแจ๋วและต่อไปขอทุกคน วัย 40 เนี่ยน่ากลัว มันจ้องจะดูดความหนุ่มสาวถ้ายังไม่ดูแลตัวเองก็สภาพเนี้ย โอ้ยดูแลลูกก็หมดวันแล้ว ขอกินของที่ชอบเร็วๆง่ายๆก็ได้ เมื่อเข้าอายุ 40 ระบบเผาผลาญจะทำงานน้อยลง นักกีฬาเก่าอย่างผมอะไว้หายยุ่ง เดี๋ยวจะกลับมาท็อปฟอร์มเหมือนเดิมแน่ หลังอายุ 40 มวลกล้ามเนื้อจะลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ พนักงานดีเด่นอย่างฉันงานล้นมือจะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกาย วัย 40 กระดูกจะเริ่มบางลงเรื่อยๆ คุณยาย เฮ้ย ทำไมดูดไม่ได้ เปิดไฟหน่อยครับ สายฟิตแบบผม 40 แล้วก็ไม่กังวล กินเฮลตี้มาตลอด ถึงเข้าเลข 4 ก็ไม่กลัวค่ะ ดูแลร่างกายไม่พอต้องดูแลจิตใจด้วย อย่าเครียด ดูแลตัวเองก่อน 40 เพื่อให้ 45 50 55 60 และต่อไปจะยังแจ๋วไม่รู้จบ ถึงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 พวกเรากำลังจะเริ่มเดี๋ยวนี้แล้วครับ Men det er fandme sjovt. Altså, det har jo ikke voldsomt mange lag. Ja, af sjovhed. og så er den også bare lang. Ja, Det virker jo altid fedt. Er det det? Jamen, det ville have været mit første spørgsmål. Hvad synes du, de trækker den? Jeg har jo forstået joken. Nej, jeg synes, der er en volte for meget, det der sugeri, ikke? Ja. Hvor de ikke ændrer på en eller anden måde formen. Den er jo super konsistent. Og så er det jo bare, at de tager ned af alle hylder, ikke? Der er Squid Game. Ja. Der er alt i hele verden dernede, ikke? Det synes jeg er virkelig fedt. Altså. Og Gangnam Style, eller kopi af Gangnam Style. Kopi af Gangnam Style og alt muligt andet. Altså, jeg synes, den er virkelig underholdende, og det er sådan sjældent, man ser den der type reklamer mere. Ja. Altså, hvor man virkelig er underholdt. Ja.
Det var sådan noget fagligt lavet i gamle dage og sådan noget der, ikke? Og, Hvad tror du, hvad synes du, hvad er der sket? Nå, men Hvorfor har vi holdt op med jeg det? tror, du kender det jo selv. Man sidder i de der møder. Nu er det jo ikke, nu vil jeg gerne lige sige til dem, der ser det her. I er alle sammen hardcore professionelle reklamefolk. Det er jeg ikke. Jeg er sådan en, du ved, vagabund, der sniger mig ind i managen en gang imellem, så sniger mig ud. Men det er fordi, jeg har sagt, at jeg kun vil lave reklamer for bæredygtige selskaber, hvilket der kun er en om året. Du får ikke så mange opgaver. Der er en om året, og den får jeg. Ja. Så der er ikke, det er ikke fordi, der er så meget at run på, og det gør mig heller ikke noget. Jeg har alt muligt andet kørende, så det passer mig rigtig fint at døbe fødderne i det. Men min oplevelse er, når man er med i de der møder, det er, og det kender I jo alle sammen, der sidder og ser det her, det er, at man kan jo finde på de fucking vildeste idéer. Men enten så tør kunden ikke, eller mest af tiden synes jeg faktisk det der med, at der er kommet sådan en ting, det må ikke være for vildt. Altså jeg sidder sådan nogle møder, så må det bare ikke være for vildt. Nej. Det må ikke være der må ikke være nogen ekstremer. Og så en anden ting, som er, at der er brug for ekstremt meget, altså sådan noget, det er meget informationstungt. Ja. Altså alle informationer skal med. Men det har de vel også med i den her, kan man sige. Jo, Den er men, meget skåret ud i men pap. så tager de jo også konsekvensen, og så laver de den dobbelt så lang. Ja. Problemet er, når du sidder med de der klassiske, helt ned til 30 sekunder, ikke? Altså 45, 30, og så skal du have alle informationer med. Så er der 0 plads til det meste af tiden at lave noget sjovt. Men mindre, jeg tror egentlig godt, man kunne lave noget sjovt, men så skulle det bare være lidt mere ekstremt. Ja. Hvis du på en eller anden måde kan lave noget, der er ekstremt, og så kommunikere dine mange informationer, så tænker jeg, så kan du opveje for, at det er informationstungt. Det synes jeg er en meget god pointe. Ja, en virkelig lang diller, hvor du forstår alle mulige informationer. Ja, det kunne man godt. Jeg graviterer meget mere til det grove. Ja. Altså, du ved, hvorfor? Du ved, en af grundene til, at ADHD er, at de ikke kan være massemordere. Det er jo, altså seriemordere. Det kan de jo ikke. Du får aldrig gjort færdigt. De kan godt forberede sig, det kan godt gå i gang, ikke? Køre ud i bilen og forberede alt og tjekke alt på YouTube med de rigtige knive og alt muligt andet og sådan noget der. Altså, lige at køre op og få dem ind i bilen. Ikke? Ja. Og hvis det så lykkes, så problemet er, så begynder du at tvivle på dig selv. Du mister selv. Kan du gennemføre det her? Og de sidder og klynker på bagsædet, og man siger hele tiden, bare roligt, det skal nok gå hurtigt. Bare roligt. Og så bliver man i tvivl, og så gud, og så vil man gerne please. Og så ender man med at lukke dem ud, og så er du ligegyldig. Ja. Og så verdens dårligste seriemorder, ikke? Ja, men det er jo både sjovt, både som i form for... Vi overlader det til autisterne. Ja. De kan virkelig gennemføre det. Kan, og være uempatiske. Ja. Og slippe afsted med det. Ja, det var også en joke. Men kan du mærke, det er meget grov humor, ikke? Det kan jeg godt lide. Ja, men det kan jeg synes godt, ja, men det går ikke til mainstream. Hvis du fortæller sådan en joke der, så kommer du i hvert fald ikke... Du kommer ikke til at trylle for dronningens... Nej. Men ved du hvad, det synes jeg, du har en meget valid pointe i. Ja. Nu vi snakker om det her med at gå til kant, så synes jeg lige... Så vil jeg vise den her 10 år gamle film. Og det er ikke, fordi jeg specielt meget synes, den går til kant. Nej. Men han nævner det jo selv. This is very unethical. Nå, ja. Så lidt, ja, så lidt. Men gør den det? Skal vi ikke diskutere, om den gør det, eller om den ikke gør det? Lad os se den. Okay, let's see what we got here. This is completely unethical. My hours are unethical. I don't have time to sit around searching tons of travel sites looking for flights and hotels. Just use Kayak. It compares hundreds of travel sites in seconds. Well, I guess you're the brains of this operation. Compare hundreds of travel sites at once. Kayak. Search one and done. Den er virkelig sjov. Men den er også... det der er med den idé, det er, hvordan fanden har de fået den igennem? Altså fordi... Ja. Er der ikke sådan en logik? Da jeg så den, så tænker jeg med det samme. Der er jo sådan en indbygget mærkelig logikproblem. Som er, at han opererer på hjernen, men får ham der til at ligge og lave det der for sig. Ja, men det giver ingen mening jo. Jamen, hvad er det så, han laver med hjernen? Altså, du ved, hvorfor... Jeg forstår ikke, at hvis han står og opererer, hvorfor får han så ham til at gøre det? Så skulle det være sådan, at han fik ham til at gøre det, og så lavede et eller andet. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Fordi så kunne han spare tiden i det. Ja, så der er en eller anden indbygget sådan ulogisk i det. Men er det ikke det, der gør det morsomt? Er det ikke bare sådan lidt? Det er bare sådan, jeg er pisse ligeglad med alting. Ved du hvad, jeg skal fortælle det her åndssvage budskab, det er røvsygt. Hvad er det dummeste, jeg kan finde på? Nå, men det var simpelthen det der. Det kan godt være, det er en del af en serie, hvor de også andre. Det kan sagtens være, at det er en del af en serie, hvor der er andre der. Men grundlæggende er det jo bare sjovt.
Ja, hjernekirurg, den der måde, styrer- armene bevæger sig på og Ja, sådan ja, noget. og han Ja, ja. spiller helt vildt godt, ham der er... Ja. Altså, det er vildt sjovt. Altså, så lige meget hvad er underholdt. Men det der... Det, Men jeg kan ikke se det. det Jeg tror ikke, du får Momondo til at lave den i dag. Altså, Jeg tænker også, at det er sådan en, når du står og præsenterer den på et stykke papir, ja. så er den jo helt forfærdeligt dårlig. Får du tit skudt i skoene, at du er sådan en... Ja, 100%. Gør det? Ja, jeg står på sådan en liste på TV2, så jeg bliver ikke inviteret med i alt muligt sådan noget stormester og alle mulige andre ting. Og Fordi du er bange for et udbrud, eller hvad? Eller hvordan? Bare, du ved, jeg er for politisk, står der. Der er sådan en liste af folk, der er for politiske til at tage med. Eller sådan for... Det må man heller ikke være. Aktivistiske i det. Ja. Man må ikke skide. Det er straight up, kan det også være, at de ikke synes, jeg er sjov. Eller underholdende. Det skal jeg jo ikke. Det skal jeg ikke afvise. Humor er jo subjektiv. Fuldstændig. Men det er bare meget interessant, at det der middle of the road er virkelig noget, der sådan... Jeg gider det ikke. Og det er jo åndssvagt. Altså, det er jo grundlæggende spild af folks penge, fordi middle of the road er så rigeligt fyldt på sociale medier med, du ved, mommyfluencer og mommy-influencer. Mommyfluencer, det er noget helt andet. Men det er jo navnet på en ny film, vi er i gang med at skrive. Ja, Mommyfluencers. Ja, den tror jeg, du skal lave for at crowdsurfe penge i manusfæren. Hvad hedder det? Men du ved, SoMe har jo ligesom dækket hele, middle of the road ind helt. Ja. Så du kan jo næsten kun skille dig ud ved at lave noget, der er lidt vildere. Men der er fandme en eller anden... Det er svært at få de der ting igennem. Fordi folk er jo også bange for, at der kommer et eller andet backlash på det, ikke? Altså du ved, at de ender i en eller anden shitstorm, hvilket jo grundlæggende er godt. Det er stadig godt. Ja, jeg synes ordet shitstorm er sådan, det er sådan lidt ekstremt. Det er jo ikke rigtig en storm, det er jo højst en vind. Det burde hedde shitwind. Det sker, det er jo en uge, og så har folk glemt det igen. Ja, for ude af Jensens Bøfhus eller eller andet. Jeg kan snakke med Jes Dorf om det. Jeg tror, der er nogle enkelte gange, hvor det er en reel shitstorm. Men du har fuldstændig ret. Der er virkelig mange steder, hvor folk er fuldstændig... Altså man kan jo ikke lægge noget op på sociale medier længere, uden at der er nogen, som flipper helt ud over det. Jeg lavede en joke, hvor jeg kom forbi et sjovt skilt på en kirkegård, hvor der stod, hey, vi er virkelig kede af det, men vi klipper hækken om en uge. Ja. Og så lavede jeg sådan en ting, hvor jeg først kigger ned på mig selv, hvor der står kæmpe problemer på Amager. Og så filmede jeg det der skilt og lagde det op. Det synes jeg var ret sjovt i forhold til alle verdens problemer, og så er det den der fucking hæk på Amager. Ja. Det blev til en gigantisk diskussion i mit feed om Palæstina og Gaza-krigen. Altså uden jeg havde gjort noget. Der var en, der sagde, hey, hvorfor filmer du en busk? Hvorfor siger du ikke noget om Gaza? Men det er jo det, TV2 mener med, at du er for politisk. Men for helvede, hvor er det sindssygt. Kender du ikke det der med, at man hører sådan nogen der er virkelig dygtige til sådan noget SoMe og alt sådan noget der? Ja. Og så siger de, det der sker lige nu er, at Instagram har lavet deres algoritme om, og man tænker, hvor ved de det fra? Hvor ved de det fra? Fordi det gør den jo hele tiden. Guder. Jeg så har bare fundet ud af, at du skulle bare følge Instagrams direktør, Adam Mosseri. Du bare følge ham. Han udkommer hver uge, hvor han så siger, hvad de laver om i algoritmen. Ja, altså, der er ingen uddannelse. Der er ikke noget, det er ikke sådan noget, jeg fandt bare ud af, hey. Kæmpe lifehack derude. Bare følg Adam Mosseri, så kan du finde ud af, hvad de gør. Fuldstændig. Sådan noget. Han kommer med sådan nogle daily updates, hvor han siger sådan, prøv det, der skete i stories, var, at vores creators har lige oplevet, at de er faldet. Det var en fejl, vi lavede op. Så kan du gå direkte ind til et firma bagefter og holde en slide-ting, hvor du siger, det, der skete i sidste uge, var, at de lavede for 1.200 kroner en time. Det klipper jeg ud, for det skal jeg bruge. Jeg har et møde næste uge med en kunde, der skal jeg det der med. Det skal blive. Okay, jeg klipper det ikke. Jeg holder øje. Jeg kigger på den her episode igennem. Ja, det siger du jo. At du er slet ikke på LinkedIn jo. Jeg er 100% på LinkedIn. Jeg er meget aktiv på LinkedIn. Jeg har faktisk virkelig mange visninger på LinkedIn. Nå, skal du ikke sidde og blære dig? Jeg har virkelig mange, kan jeg. Rigtig mange. Er der rigtig mange? Over 100? Ja, 1000. Nå, imponerende. Altså reklame er jo svært, fordi det bliver mere og mere noget til, at en content creator laver det naturligt som en del af et feed hos sig selv. Og det er faktisk svært. Altså det er ikke let, at det med reklame i SoMe-verden eller et eller andet, det hook, det er så svært at regne ud. Altså forstår du, mener til det? Så reklame oplever jeg nu, at det er sådan noget, det virker fint til streaming, hvor du er tvangsindlagt til at se en eller anden reklame på Play færdig, før der sker et eller andet, hvis det er den plan, du er på. Eller til biografen. Ja. Der er du ligesom tvangsindlagt. Eller til podcast.